Nu vil jeg fortælle lidt om antikke styreformer. Og de her styreformer optrådte både i det gamle Grækenland, det vi også kalder Hellas, men det optrådte også i Romerriget. Og de fleste bystater i det gamle Hellas, før Romerriget overhovedet var i gang med at blive en civilisation, de havde monarki. Det vil sige, at de fleste bystater er startet med et enestyre, eller det vi også kunne kalde et kongedømme, hvor en mand har magten. Og det er især i arkaisk tid, at vi ser, at mange bystaterne har haft monarki. Men mange af dem har i perioder en konge, som ikke helt kan finde ud af at styre bystaten eller kongeriget godt nok, og derfor er det tit, at der sker en udvikling over mod oligarki eller mod demokrati. Og hvis vi så tager oligarki, så er oligarki en betegnelse for et formandsstyre, det vil sige, det er få mænd, der sidder på magten. Og det vil typisk være dem, der har en eller anden form for fordel i forvejen. Måske har de en økonomisk magt, som gør, at de er de oplagte kandidater. Det kan også være, at de er ud af en slægt, altså det vil sige aristokrati eller adel, som gør, at de naturligt bliver tildelt magten eller tager den. Så oligarki betyder formandsstyre, og det tydeligste eksempel, der træder frem i vores kilder fra det gamle Hellas, det er Sparta. Sparta var også på mange måder en militærstat, så det er ikke fordi Sparta er repræsentativt for alle oligarkier, men det er en af de oligarkier, vi ved mest om. Den sidste styreform, jeg vil præsentere, det er demokrati. Og demokrati betyder folkestyre. Og det er ideen om, at magten er fordelt ud på hele folket, og med folket der menes der mandlige borgere af en vis alder, som har rettigheder til at deltage i det politiske liv. Kvinder tæller ikke med, børn tæller ikke med, slaver tæller ikke med, og fremmede, der er bosat i en bystat, de ikke selv er født og opvokset i, tæller heller ikke med. Og den bystat, som vi har flest kilder til, det var Athen. Og den form for demokrati, de havde i Athen, er det, man kalder et direkte demokrati. Det vil sige en mand, en stemme. Theben, Korinth, Megara og alle de andre bystater har skiftevis haft monarki, gået over til oligarki, måske gået over til demokrati, svinget tilbage til oligarki. Fælles for de fleste bystater er, at mange af dem starter som enestyre bystater. Og det er også derfor, jeg kun har skrevet Athen og Sparta på under nogle af styreformerne, fordi vi ved, at det var den primære styreform, de havde i lang, lang tid. Det, der så sker omkring det 4. århundrede før vores tidsregning, det er, at Filip II af Makedonien begynder at røre på sig. Han opbygger magt, og det gør han både ved at alliere sig med nogle af bystaterne, spille dem ud mod hinanden, fordi de er i konstant konflikt med hinanden på kryds og tværs. Og i takt med, at han langsomt får manipuleret dem, og bystaterne står svækket oven på den peloponnesiske krig og perserkrigene, så har han faktisk så meget held med det, at Hellas lige så stille går i opløsning og kommer ind under det makedonske rige, som hans søn Alexander den Store så viderefører. Demokrati bliver altså en dominerende styreform i mange bystaterne, imens de hører ind under det makedonske rige. Senere i takt med, at Romerriget bliver stort, gerne vil udvide sine grænser og udvide imperiet, så kommer Hellas til at lægge ind under Romerriget. Og her bliver det faktisk fra 146 før vores tidsregning oligarkiet, der i høj grad bliver foretrukket, fordi det er den måde, det romerske rige bedst kan styre de græske bystater på. Så det var lidt om de antikke styreformer. Så hermed lidt om de antikke styreformer.